Jeg tror, jeg er skabt til at lave musik. Jeg vil være den bedste til det, jeg gør. Ligesom vores Njerke og Eriksen vil være de bedste til det, de gør, så vil jeg lave den bedste musik og spille de bedste koncerter. Jeg vil også være den bedste til mit fag. Det er meget simpelt. Min søvn, min kost, min træning, det er helt alt sammen noget, jeg gør for at præstere på højeste niveau og give mine fans den bedste oplevelse. Hele min approach til alt det her, det er at betragte mig selv som en topatlet. Det er ligesom at finpudse alt det, jeg gør, alt det, jeg kan hver dag. Men jeg kan høre publikum derude. Når jeg skal spille koncert, så er det vigtigt for mig at kunne præstere på højeste niveau. Jeg prøver at stå op med et klart sind og foretage mig utrolig mange ting. Jeg har været en del af så mange menneskers liv. Bare det at være sammen med min søn, eller være sammen med en kammerat, lave noget mad og egentlig bare slukke. Jeg træner meget, fordi at jeg måske ikke har været særlig god til sport hele mit liv. Og nu føler jeg, at jeg kan indhente det. Jeg bruger det også til at meditere. Jeg bruger det som en off-knap. Som noget, jeg kan fordybe mig i her og nu. Noget, der bare fungerer her og nu. Og så kan alt andet vente. Mange tror, at en koncert for mig kun skal være show og hele wow-oplevelsen, men kom hjem med noget. Et minde af en kommentar fra publikum eller øjenkontakt. Lige præcis af det vers, hvor det rammer allermest på den person. Eller det uforudsigelige. Det elsker jeg. Når jeg skriver en sang, så er det jo vores sang. Den forbindelse, jeg har med mine fans, den betyder alt. Den holder jeg fast i.